Mine damer og herrer, velkommen til Teater Tørsvømnings juleforestilling, som vi nu vil læse op for jer, så I kan få en rigtig lækker jul og få forkælet jeres ører med vores vidunderlige stemmer. Jeg håber, I er klar. Det her er et juleforestilling for hele familien. I kan godt glæde jer. Teater Tørsvømning præsenterer Når du strammer garnet. Konrad sidder og nynner. Ophelia kommer ind. Konrad? Det er mig. De krammer. De sætter sig, og Konrad gør gestus til den halve drink på bordet. Nå, her, okay. Ja, bare sæt dig der, lamselov. Godt at se dig. Hej. Ja. Til mig? Nå ja. Ja, nu har jeg jo ventet noget tid, så jeg kommer til at tage en lille tår af den. Håber ikke, det gør noget. Ophelia stiller den fra sig igen. Der opstår en lidt akavet stilhed. Så, du er 28, ikke? Jo, i hvert fald fysisk. Er der andet end den fysiske alder? Ja, der er... Men det er jo også noget, man kan lære at tyde i andre. Jeg kan jo for eksempel, helt uden at vide det på forhånd, fornemme ud fra din aura, at du må være 47 i fysiske år. Jo, men det stod jo også på min profil. Ja, og det var jo netop det, jeg fandt så spændende. Det er virkelig som om, der er et eller andet uforløst i dig. Det drager mig virkelig. Drager dig? Drager dig? Hvad kan jeg sige? Man er vel med på bedet, ikke? Ung med de unge. Jeg hører forresten en hel del P3 og alt muligt. P3? Det har jeg ikke hørt om før. Stor fan af Kølenklubben, du ved. Nej, ikke rigtigt. Hvad? Du ved da Gilde. Gulddreng. Ham der er den store fyr. Ham der er den høje. Du ved, Andreas Højer og alle de der. Altså, i hvert fald. Hvad med dig, Ophelia? Jeg er ikke så meget til musik. Det forstyrrer mine vibrationer. Jeg er mere til naturens musik, så dyrelyde. Jeg er særlig glad for klyden. Ellers så violetstøj. Klyden? Nå, fedt nok. Er du så sådan en fuglekigger? Hvad er dit stjernetegn? Jeg ved ikke. Karlsvognen er da rimelig cool. Nej, altså, du ved, tvillingen, krabsen, fisken. Nå, ja, de der er bag os på politikken. Nå, ja, men jeg er sgu stenbuk, du. Ej, fejstig, sådan en hård type. Nej, det fejstig, det ved jeg nok ikke, altså. Men, ja, eller vægten kunne jeg nu også godt være. Jeg kunne godt være vægten. Hvad med dig selv? Stjernetegn, soltegn, månetegn eller min ascendant? Ej, jeg vil bare glemme det. Nå, Det er lige meget. så jeg kan jo fornemme ud fra dit stjernetegn, at du er single. Nå, så det er altså ikke, fordi det stod på min profil? Spøj til side. Ikke single er man vel aldrig. Altså, i min alder er der jo altid en ekstra fest på krogen uden for ægteskabet. Ægteskab? Ja, jeg er gift. Eller rettere sagt, min hustru har en krise. Ja. Du ved, hvordan det er. I alle familier er der jo op- og nedture. Wow, nå, så I kører åbent forhold. Hvor spændende. Nej, jeg stopper dig lige der. Altså, åbent og åbent. Altså, det ved jeg nok ikke rigtigt, altså. Det er bare Dagny, der begyndte at rende rundt med alle mulige plattenslager. Altså, nu tænker jeg, at det var min tur. Men altså, vi har jo prøvet det før. Hun bliver god igen. Hvis ikke for min, så for vores drengs skyld. Gisp, er der et lille barn involveret? The drama. Drama. Det er, hvad det er. Undskyld. Det er ikke for at snage, men det er bare fordi, din aura, den er så blå. Blå? Ja, mange tror, at sort er sorgens farve, men det er faktisk blå. Ophelia? Jamen, det er jo som om, at du er den første, der nogensinde har forstået mig. Det får jeg tit at vide.
Konrads telefon ringer. Sorry, det er Anker, der trækker. Nå, der var du jo, Connie. Og der stopper jeg dig lige, Dagny. Nu holder du op med det der, Connie. Det er Konrad. Det er et rigtig godt mandenavn. Den er god med dig, Connie. Jeg har prøvet at ringe til dig 20 gange de sidste 3 dage. Sig mig, sidder du og drikker dig i hegnet på værtshusdagen lang, eller hvad sker der? Nå, men det er nu, du altså selv sidder og rode med. Altså, ringer du bare for at pisse mig i øret, eller hvad? Jeg skulle bare lige høre, om det kommer juleaften. Dennis er helt ustyrlig. Han har bladet om at se dig. Ja, selvfølgelig kommer jeg. Dennis skal jo have sin far hos sig juleaften. Nu har du købt julegaver og juletræer og det hele, ikke? Og glem ikke næslandskabet. Der skal være et næslandskab, så der plejer, Dagny. Altså, det ved jeg virkelig ikke. Det er Carsten, der har taget sig af det. Han er sgu så fantastisk. Bare du sørger for mandelgaven, ikke? Karsten! Min Dennis skal ikke have en eller anden havnearbejder rendende her juleaften. Han skal sgu da have sin far. Ej, du tager helt fejl. Han er slet ikke havnearbejder. Han er blikkenslager. Og har du hørt? Han har sgu lige fikset badeværelset. Men altså, der er ikke noget, den mand ikke kan. En rigtig handyman. Måske du skulle spørge ham om handymans tips, for dengang du prøvede at fikse køkkenvasken, gik det da helt i hækken. Men det er vel ikke en skam at være født med 10 tommelfingre. Bare rolig, Connie. Du er sikkert god til så mange andre ting. Under freak-out blev Ophelia mere og mere tændt og kravler tættere på en sensuel måde. Connie, hvad sker der? Jeg kan love dig for, jeg kommer. Og det er lige meget, hvad du siger, og hvor meget du prøver på at holde mig væk. Min søn skal have den gode jul, han fortjener. Jeg kommer juleaften, om du ved det eller ej. Ja, det håber jeg, da jeg har jo lige inviteret dig. Dagny lægger på. Konrad bliver endnu mere ophidset, så lægger hun men bare opdager på. så Ophelia, der hænger op af ham. Wow. De tager hinanden i hænderne, og deres blikke mødes. Hvad var det nu, du hed? Ophelia. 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 Jeg har brug for din aura. Ja. Jeg ved godt, det kommer lidt pludseligt, men Ja. kunne du ikke have lyst til Ja. at fejre jul med mig i år? Ja. Hvornår? I morgen Hvorhenne? hos min eks. Okay. Godt. Der er ingen tid at spille. De løber ud sammen. Dagny står og laver mad og ryger en cigaret. Oda sidder i sofaen. Dennis ligger på gulvet og tegner en dum tegning. Så skal mor have. Ej, men mor skal have et lille... Mor, hvornår kommer far? Connie! Ja, ham kan man sgu ikke regne med. Men Carsten kommer lige om lidt. Den dejlige mand. Nu skal du huske at være sød ved ham, ikke Dennis? Ad, jeg kan ikke lide Carsten. Han stinker altid røg og spegepølse. Ej, Dennis. Han dufter af mand. Pludselig ringer det på døren. Far! Dennis løber hen og åbner døren, men det er ikke hans far. Det er Carsten. Nå, dags du. Sikke en velkomst. Er vi på krammer i dag, eller hvordan? Nej, vi er ej. Dennis gemmer sig bag sofaen. Carsten går over til Dagny og er meget flirty. Hej, lillemor. Du kan tro, at Carsten han har taget juleguff med til dig i år. Ej, Carsten, som du dog kan sige det. Pludselig får Carsten øje på Oda. Nå, hej, tante Oda. Du har også. Dagny vender sig overrasket om. Nå gud, er faster Oda allerede kommet? Jeg hørte hende slet ikke snige sig ind. Dagny, din lille pige. Hvad er det nu for en mandsperson, du har slæbt med hjem? Det er da bare Carsten. Carsten går over til Oda. Nå, moster Oda. Er du til en bajer eller en Bailey? Carsten begår den fejl at klappe Oda på låret. Ved det? Angående fjerner den ildelukkende hånd fra mit lame. Altså Dennis, mænd har og vil altid have den samme sliske og obskunøse tilgang til alt. Nå, ja, men godt ord igen. Så, en Bailey?
Oda giver Karsten elevatorblik. Dobbelt. Karsten nikker og går ud i køkkenet. Dennis kravler ud fra under sofaen og sætter sig ved siden af Oda. Faster Oda, vidste du, at min far har et arbejde? Han er bare mega sej. Han har arbejdet i Hongkong og Konstantinopel og Tempura og i Preussen. Han har mødt kongen af USA, og han er mega stærk. Og han kan åbne en dåse uden dåseåbner, og kunne helt sikkert tæve Karsten. Og han kommer i aften, og han har en masse gaver med. Kat! Så vidt jeg husker, så er din far en uartig dreng. Og ved du, hvad der sker med uartige drenge, hva' Christian? Jeg hedder altså Dennis. Har du nogensinde hørt om Krampus? Nej. Tror du på julemanden? Ja, selvfølgelig. Jamen, så må du hellere se at komme i gang med at tro på Krampus. Fordi hvis julemanden, han belønner de artige drenge med gaver og slik og gaver, ja, men så kommer Krampus og straffer dem, der er uartige som din sjuft af en far. Krampus er en 3 meter høj og 3 meter bred djævel med ben som en ged og horn som en ged. Han kidnapper de uartige børn og propper dem i sin store, brune sæk. Ja, der var jo omtrent 5 tilfælde i min kære hjemby Dyngelstadt, hvor... Det banker på døren. Dagny og Karsten står og holder om hinanden. Kan du ikke lige åbne døren, Dennis? Mor har hænderne fulde. Okay, men jeg håber, det er min far den her gang, og ikke nogen dum kæreste. Dennis åbner døren, og hans blik lyser op, da han ser Konrad. Glædelig jul, min dreng. Far! De giver hinanden en kæmpe krammer. Ophelia joiner krammet. Det er så smukt, når familien er samlet. Dennis springer straks ud af krammet. Hvem er du? Ophelia prøver at kramme Dagny. Dagny er meget ukomfortabel. Hej. Ja, det kan jeg også godt at vide. Connie, har du slæbt din sekretær med igen, eller hvad sker der? Ja, men det er så Ophelia, Dagny. Min date. Mange tak for invitationen, Dagny. Dagny står lige og tænker. Invitation? Gud, har jeg inviteret en fremmed? Nå, den må være gået i glemmebogen. Karsten, har vi mad nok til 6? Den bøtte tøs, hun spiser vel ikke så meget. Jeg har faktisk taget min egen mad med. Det er en lækker quinoa-salat med valnødder. Nå, jamen sådan kan man vel også gøre det. Konrad går over til Karsten med et anstrengt smil. Nå, så du er måske eksperten? Karsten, ikke? Han giver Karsten et par meget aggressive klap på skulderen. Nå ja, man samler vel et træk eller 2 op her og der. Du må være Connie. Nej, min kone har det med at lave om på virkeligheden. Jeg hedder faktisk Konrad. Ja, og Konrad, det betyder faktisk sej far på græsk. Nå, ja, men sikkert et navn. Jeg har aldrig været så skarp til det der med sprog. Men sig mig engang, Connie, jeg troede at dig og Dagny var skilt. Connie, kan du ikke se den forvirring, det skaber? Du må altså se at få skrevet under på de skilsmissepapirer. Nå, kom og sæt jer, der er snart mad. Ja, men det er jo også noget, vi to skal være enige om, ikke også? Konrad, Ophelia, Karsten og Dennis sætter sig ved bordet. Faster Oda rejser sig fra sin stol og går meget langsomt over til dem. Dagny sætter sig med gæsterne og tænder en cigaret. Nå, noget værd værd vi har, hva'? I samme øjeblik har Moster Oda færdiggjort sin rejse over til spisebordet. Her stinker! Karsten lugter efter. Den gamle er fattig noget. Hvad fanden er det? Konrad rejser sig dramatisk op og lugter endnu mere overdrevet end Karsten. Sig mig, er der ildebrand? Hvad snakker I om? Nu rappler det for jer. Ja, har lugter lidt af død. Gud! Min and! Dagny styrter ud i køkkenet, åbner ovnen, og der er røg ud over det hele. Hun hæver en helt sort and ud. Uha, den er heldigvis uskat. Er du farveblind? Den er jo kulsort, Dagny. Ja.
Jeg har da serveret værre. Vi kan da ikke spise brændt and juleaften. Sådan noget får man jo kraft af. Min søn skal kraftedeme ikke have kraft. Du må da have en reserveand i fryseren eller et eller andet. Reserveand? Nu har jeg aldrig... Nej, det har jeg sgu ikke. Det er jo ikke verdens undergang. Vi kan da bare bestille en pizza. Pizza! Pizza! Jeg elsker pizza! Så, Dennis. Nu er det de voksne, der taler. Dagny, min søn skal fandme ikke spise pizza juleaften. Det er jo noget rod, det her. Nå, men så skidt står det da ikke til. Jeg er sikker på, at vi kan bygge noget sammen, hvis vi kigger i køleren. Ja, vi har da både rødkål og gulerødder. Har vi nogle nudler, Dagny? Og vi har også min salat. Ja, salat og nudler til julemiddag. Ja, så bliver det ikke bedre. Hvornår kommer maden? Ja, det spørger jeg også om. Gud ja, Karsten, hvor lang tid vil det tage at lave den biks? Tjo, en times tid, måske. Ja, jeg plejer jo altid at faste efter 5:00. Så kan jeg mærke vibrationerne fra min chakra meget tydeligere. Men altså, det bliver jo for sent, det her. Jamen, så når vi jo slet ikke at spise risalemang, eller spille pakkelej, og danse som juletræet og pakke gaver op. Jeg er sulten. Vi kan da bare spise risalemangen nu. Jamen, det er jo helt forkert, Dagny, altså. Far, jeg vil altså gerne have risalemang nu. Og det skal du få, min dreng. Så fikser jeg lige noget til jer. Men gud, Ophelia, jeg har sgu ikke forberedt en tallerken til dig. Men jeg er også veganer, så det er helt fint. Veganer? Nå, hvad kan jeg så byde på? Jeg har noget per bananyoghurt. Det kan jeg ikke spise. Så har jeg en pære og en banan. Dagny går ud i køkkenet og henter risalemang, tallerkenerne og en pære og en banan. Dagny serverer. Nå, men så passer de nudler bare sig selv den næste times tid. De sætter sig alle klar. Nå, Dennis. Så bliver det jo spændende, hvem der får mandlen. Det tror jeg, du gør, far. Det er fars dreng. Ja, jeg har jo faktisk en særlig gave. Jeg har lært at åbne mit 4. øje. Ej, det er jeg da ked af at høre. Er det medfødt? Alle og enhver kan jo åbne deres 3. øje. Men kun de allermest enlightened kan åbne deres 4. øje. Ophelia begynder at mærke på sin hals, hvor hun viser et usynligt 4. øje frem. Nå ja, hvad kan sådan et 4. øje så gøre? Jeg kan få et syn, der afslører fremtiden. Jeg ved faktisk allerede, hvem der finder mandlen. Vil du ikke nok sige det? Bliver det mig? Dennis. Jeg troede, du hæppede på farmand. Jeg får... jeg mærker noget varme herover. Nej. Måske er det faktisk lidt mere herover af, men... Ej, det er faktisk helt klart i den her retning, at det må være den her vej, der er nogen, der får mandlen. Ej, jeg vil også have mandlen. Jeg får helt klare beskeder i den her retning. Ophelia peger modsat Konrad. Jeg fandt den! Den her retning. Den, Karsten! Så var du alligevel ikke eksperten i at finde manden alligevel, hva'? Karsten! Karsten! Konrad vifter med manden foran Karsten. Karsten! Eksperten, hva'? Ja, der vandt du sgu godt nok. Tillykke med det, du. Ja, det gjorde jeg. Ja, Connie, det var da næsten helt ærgerligt. Hvorfor det, Dagny, hva'? Det er fordi, du allerede ved, hvad mandelgaven er. Det var jo dig, der stod for at købe den. Hvad? Mandelgaven? Mig? Det har du sgu da ikke sagt noget om. Det sagde jeg jo til dig i telefonen i går. Men altså, man kan da heller ikke sætte dig til noget som helst. Så er der slet ikke nogen mandelgave i år? Det er det, jeg altid har sagt, Adolf. Mænden. Bare vent til at kramme for kløerne i ham, din far der. Så var din suft af en far det, han fortjener. Konrad er på randen til at flippe ud, men holder det inde. Jeg tror, jeg har brug for lidt frisk luft. Jeg går ud og ryger. Konrad går ud.
Dagny og Ophelia vasker op i køkkenet. Hvor er det et skønt hus, du bor i. Jeg kan mærke, det har sådan meget positiv og afbalanceret energi. Energi. I et hus? Ej, nu har jeg aldrig. Jo, og det er meget vigtigt for kroppens balance at kunne slappe af i sit eget hjem. Jo, ja. Det kan jeg måske godt være enig med dig i. Hvor er du egentlig klog, Olga? Ophelia! Men hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg bare, at jeg kunne mærke, at husets aura blev sådan lidt forstyrret, da Conrad og jeg trådte ind ad døren. Hvor er jeg glad for, du siger det. Det er simpelthen hver gang. Men han er jo desværre lidt af en håbløs mand, ham Connie. Og tro mig, jeg har været tålmodig. Ja, det tror jeg på. Altså, hvor han kunne blive ved med at glemme mærkedage, ødelægge køkkenvasken, møbler og lys, fordi han absolut vil gøre tingene selv. Og så blev han sgu ved med at bilde Dennis ind, at han jo bare er fantastisk med alt det arbejde, som han i øvrigt ikke har. Jeg siger dig, de løgnhistorier, han bilder Dennis ind nogle gange. Dagny ryster på hovedet. Ophelia nikker forstående. Bare du snakker om det, kan jeg mærke dine frustrationer. Dagny rækker Ophelia et glas vin og tager et sip. Tak. Det siger jeg dig, Ophelia. Der kommer en tid i enhver kvindes liv, hvor hun må sprede vingerne og tage et skridt mod den nærmeste nudiststrand. Nudiststrand? Ej, der kommer jeg da tit. Der kan man rigtig føle sig et med sin krop og med naturen. Rigtig i et med moder jord. Det var simpelthen så befriende at slippe væk fra Connies dramatiske diva-udbrud. Og så en af dagene mødte jeg pludselig mit livs store kærlighed. Er det rigtigt? Men altså, det var som i en drøm. Der stod han i intet andet end store, sorte læderstøvler. Min drøm er at leve af nudist-yoga. Pludselig kommer Conrad ind og ser Ophelia og Dagny snakker. Nå, Dagny, hvad synes du så om min nye dame? Ja, det var da på tide, at du kom videre i dit liv. Og jeg må sige, nu det skulle være, så har du da vundet i lotto med hende, Ophelia. Conrad med et overrasket udtryk over det svar, han fik, laver underlige mumlelyder. Ja. Ej, jeg har en idé. Hvad med, at vi tager på en dobbeltdate på en nudiststrand? Ej, Connie på en nudiststrand. Det kommer sikkert til at ende fuldstændig ligesom dengang i Lalandia. Kan du huske det i Monkey-Tonky-land, hvor du... Han peger mod Ophelia. Ej, Connie. Vi skal da også kunne grine lidt af os selv en gang imellem. Nej, vi kan ej! Conrad begynder at gå mod døren. LaLandia? Er det en nudiststrand, eller? Ej, det er altså en virkelig god historie, Ophelia. Dagny og Ophelia griner. Conrad støder ind i Dennis på vejen ud. Far, Disneys juleshow starter nu. Vil du se det med mig? Det er ikke lige nu, Dennis. Far skal lige ud og have lidt mere frisk luft. Dennis sukker skuffet og går ind i stuen. Carsten sidder i sofaen med en julebryg, mens Dennis sidder og tegner og ser Disneys juleshow. Er Anders parat til en slipboldstrid? Dennis giver skjulte sure blikke til Carsten, men skynder sig at kigge væk, når Carsten kigger i hans retning. Pludselig kigger Dennis op på tv'et og griner af Anders Sand, hvilket Carsten bemærker. Han er godt nok sjov ham, Anders Sand, hva'? Dennis ignorerer Carsten. Men jeg kan faktisk bedst lide Fedtmule. Jeg kan bedst lide Anders Sand. Nå. Ja, jamen, han er da sjov nok, men er også lidt skarp i næbet, hva'? Nej. Nå, jamen okay så. Jeg troede bare, at alle børn bedst kunne lide Fedtmule. Fedtmule er dum. Ja, gud er han da dum, men han mener det godt, ikke? Og så går det altid galt, og så prøver han igen, og ja, jeg synes, det er sådan lidt sødt. Sådan har jeg aldrig tænkt på det før. Men Anders Sand har en kæreste. Ja, det er også rigtigt.
Sig mig, hvad sidder du og tegner? Ikke noget. Nå, men jeg synes, det ligner en hel masse, må jeg ikke se. Okay. Men den er ikke særlig god. Dennis giver Karsten tegningen. Den er sgu da meget flot. Er det en dinosaur, det der? Dennis nikker. Hold kæft, mand. Hvad er det for en stakkel, den har i munden? Det er dig. Nå. Hold da kæft, mand. Jeg har aldrig set så flot en tegning af mig selv. Det ligner på en prik. Synes du virkelig det? Jeg kunne gøre så. Du kan sgu det der. I samme øjeblik kommer Conrad ind og opdager det ømme bonding-moment mellem knægt og papfar. Han går over til dem og fjerner fysisk Karsten væk fra Dennis. Ved du hvad, Karsten? Jeg tror, vi to skal have en lille snak. Nå, om hvad der? Far, skal vi ikke se Disneys juleshow? Jo, lige om lidt, skat. Jamen, det er bare fordi, Karsten, jeg synes bare, det er lidt underligt, at du skal sidde der og se Disneys juleshow med Dennis, når du ikke er hans far, og det er mig, der er hans far. Så det er jo ligesom noget, jeg burde gøre med ham, ikke også? Nå, men jeg snakkede jo bare med knægten. Det må man godt, selvom man ikke er hans far. Det er bare lidt anmasende. Synes du ikke, at du sådan skal komme her og lege stor mand, når det jo er min familie? For helvede, Connie, du bor jo ikke engang længere. Det gider jeg slet ikke høre noget om. Downey har en krise, og sådan er det. Sig mig, hvem fanden tror du egentlig, du er? Hvad fanden tror du er? Tror du bare, du kan det hele, hva'? Ja. Du skal måske også til at være julemand, eller hvad? Har du tænkt dig det, Karsten, hva'? Hvad fanden snakker du om, mand? Julemanden! Kommer julemanden? Downey kommer ind sammen med Ophelia og et fad konfekt. Ej, Dennis, det er du da blevet alt for gammel til. Hvad? Ja, julemanden er alligevel bare et produkt fabrikeret af den kapitalistiske overmagt. Så er det nok. Selvfølgelig kommer julemanden, lille skat. Ligesom hvert år, ikke? Det skal jo være jul, som det plejer. Conrad går frustreret over til Downey. Du, Downey, hvor er julemandskostymet egentlig? Gud, det ved jeg da virkelig ikke. Det må ligge på loftet et eller andet sted. Jamen, så må du sgu da gå op og hente det, ikke? Dennis skal have sin julemand. For helvede, Downey. Så, Dennis, jeg synes, du skal løbe ind på dit værelse. Det gider jeg ikke. Julemanden kommer jo om lidt. Ja, så det er nok bedst, hvis du går ind på værelset og venter på ham, okay? Dennis går tilbageholdende ind på sit værelse. Da Conrad opdager det, stormer han over til Karsten. Ja, hov. Hvad fanden har du gang i, hva'? Hvor, Dennis? Skal du til at bestemme over min dreng, hva'? Du ved måske, hvad der er bedst for ham, hva', Karsten? Du tror måske, at du er en bedre far? At du synes måske, han skal stå og høre på sin far stå og skrige af hans mor, som en eller anden åndsforladt hane, hva'? Er det, du kalder for en god gammeldags jul, hva', Connie? For det skulle man fandme tro, sådan som du skriger op hos alle om andre. Hvis du er så skide utilfreds, så skulle du fandme til at forsøge at gøre noget selv, for at få noget af alt det her til at virke. Conrad vender ryggen til Karsten, tonser over til Downey, snupper en af hendes cigaretter, og så vender Conrad sig aggressivt mod Karsten. Du skal fandme ikke fortælle mig noget som helst, Karsten! Downey, nu henter du det julemandskostyme, og sådan bliver det! Oda slår verdens længste prut. Så må jeg jo selv hente det julemandskostyme. Conrad tonser ud. Karsten går over til Downey og giver hende en ny cigaret. Ja, her skal. Downey tager et sug af cigaretten. Det kan være, at vi skal åbne et vindue, hva'? Conrad kommer op på loftet og begynder febrilsk at lede efter julemandskostymet, mens han mumler vrissent for sig selv. Der står en masse havenisser rundt omkring, som han arigt flytter rundt på. Downey og hendes fucking havenisser, mand. Ja. Kan du høre det, Downey, hva'? Jeg taler med havenisserne, Downey! Jeg taler med havenisserne! Havenisserne begynder at bevæge sig, hvilket Conrad ikke opdager med det samme, da han har ansigtet begravet i en papkasse. Krampus begynder at stige op fra bag en bunket rod.
Hvem har vi her? Er det nu artig dreng, mit øje ser? Hvem fanden er du? Desværre for dig er jeg the real shit. En dæmon i stiletter, dit værste mareridt. Og nej, det er ikke øllen, der spiller et pus. Jeg er the one and only, den ægte Krampus. Oh yeah. Fortæl dem. Du er fucked. Krampus? Jamen, det der, den der juledjævel Fastoda altid ævler om, som straffer uartige børn. Er det ikke? Altså, Connie Honey, der tager du fejl. Det er ikke børn, der burde være bange for mig. Mit bytte er et nummer større, med vommer over skækker omkring 47. Ser du mig og den gamle julemand har lavet en deal. Han belønner de artige børn, men de uartige voksne er mine. De er mine nemlig. Og fortæl dem alle sammen. Du er fucked! Uartig voksen? Så kan det i hvert fald ikke være mig, du snakker om. Nej, prøv at kigge nedenunder. Der er virkelig nogle uartige voksne, som slet ikke kan finde ud af at fejre jul. Nå, okay. Så altså bare tale om en dum lille misforståelse, hva'? Jamen, spil det til og fortæl om alle de fejl, de familie har. Ja, familie. Det er en fucking ganeanstalt. Downey har ingen respekt for nogle af de gamle traditioner. Slap dig af, Connie. Hvorfor skal du flippe sådan ud? Bare fordi jeg har flamberet af den? Vi bestiller da bare en pizza med ekstra nikotin i stedet. Og Carsten, den fucking samfundstaber, der har stjålet mit liv. Undskyld, mand. Der kan vi vist lige til at bolde din kone og lege farmer med din søn. Sikke en svipser, hva'? For slet ikke at tale om den forræder Ophelia. Ej, Conrad, det kan da godt være, at jeg tog med som din date, der skulle gøre din eks jaloux. Men så synes jeg pludselig, at det ville være meget sjovere at blive bedste veninder med hende i stedet. For selvom jeg åbenbart har 4 øjne og en 6. sans, er jeg stadig fucking blind. And don't get me started on faster monster tante Oda, der bare sidder der og lukker lort ud. Conrad rømmer sig efter sit udbrud. Ja, så kan du selv høre. Du kan tro, jeg både har hørt og set, men har ikke kunnet undgå at bemærke, at du mangler en. For hvad må lille Dennis har gjort, der er så slemt, at hans farvand bliver ved med at blive væk? Hvad snakker du om? Jeg har jo været der for Dennis hele aftenen. Og hvor er det præcis, du har været der for ham? Altså, udover i din ekskones carport med en smøg. Okay, hør lige her. Det er da ikke min skyld, at alle de andre gjorde det hele så udholdeligt at være i, at jeg lige måtte snuppe en pause eller 2. Ved du, hvad der er udholdeligt? At høre dig være så smålig. Klap lige karre, Connie Honey, og hør, hvordan du er fucket op i det. Du troede, du skulle lege julefar, men du endte med at være en gammel nar. Og hvis du tror, at det ikke giver ar, så hør, hvilken hyggelig aften Dennis har. Så, Dennis. Nu skal du ikke sidde der og hænge med næbet. Det er jo jul. Kom nu ud i stuen og hygge med os andre. Jeg gider bare ikke, når far er så sur hele tiden. Ja, far har jo nogle problemer. Men han bliver jo god igen. Nej, han gør ikke. Han går bare sin vej hele tiden. Ja, men far har det jo svært lige for tiden. Jeg havde bare glædet mig til at være sammen med ham. Jeg ved det godt, skat. Men sådan er han jo. Det er der jo ikke så meget at gøre ved. Nej, bare rolig, lille skat. Far kommer. Hvor er det sødt. Der er bare et problem. Jeg er bange for, at det er alt for sent. Du havde chancen for at få en god jul, men nu er alt du får en fucking røvfuld. Og det du har i vente er værre en smæk. Nu skal du væk i en sæk uden at krigskonfekt.
holdt fast af nisserne, mens Krampus skal til at putte ham ned i sækken. Konrad får på en måde rusket sig ud af Krampus' sæk. Konrad flygter for sit liv. Krampus råber: "Du skal ikke tro, du kan slippe væk, Conny-drengen. Du kan ikke flygte fra mig." Og så videre. Konrad kommer ind i køkkenet og hiver efter vejret. Han kigger sig fortvivlet tilbage og får pusten. Han sætter sig ned på køkkengulvet, nærmest helt fortabt. Resten af familien sidder og hygger inde i stuen. Konrad begynder at lytte til deres samtale. Dennis sidder betuttet med sin tegning i hånden. Ej, Dennis, man må ikke se din tegning. Kom nu, Dennis. Den er blevet vildt flot. Okay, så. Nej, hvor er den flot, Dennis. Er det der en and? Nej, mor. Det er en T-Rex. Nå, ja, en T-Rex. Ja, det kan jeg da godt se. Er det der en abe, den har i bunden? Nej, det er sgu da mig. Kan du ikke se det? Nå, Gud. Ej, altså, det her det er da bare god til det der, Dennis. Den skal da hænge på køleskabet. Ja, du kan virkelig bare det der. Sikke en kunstner. Jeg ser stort på sin sjæle. Måske vil du en dag også kunne åbne dit fjerde øje. Vil du ikke også tegne, mor? Mens samtalen kører, rejser Konrad sig og bevæger sig febrilsk frem og tilbage. Han skal til at gå ind til dem, men stopper op. Ved siden af ham står gryden med Carstens nudler. Konrad kigger dømmende på maden. Han tager alligevel en ske og smager modvilligt på det. Hans øjne lyser op, og han smager igen og igen og igen. Det smager så godt, at han bliver helt følelsesladet. Han går ind i stuen, grædende. Conny? Det er bare fordi... Det smager bare rigtig godt, Carsten. Tak. Konrad. Konrad går langsomt over til sofaen. Må jeg godt sætte mig her? Der er tavshed, mens Konrad sætter sig. Han forsøger kort at henvende sig til Dennis, men Dennis vender ryggen til og tegner aggressivt. Han vender sig i stedet mod Downey. Downey, jeg vil bare gerne sige, at jeg synes, det var rigtig stort af dig, at du har inviteret mig. Også selvom du har fundet Carsten. Og du må undskylde, at jeg ikke har fået skrevet under på de papirer. Det skal jeg nok få gjort. Ja, det er da også skønt, Conny, men der er nok en her, der fortjener en større undskyldning. Ja. Det har du også ret i. Carsten, jeg har sgu virkelig kvaret mig. Og det er jeg ked af. Jeg er glad for, at Downey og Dennis har sådan en som dig i huset. Ja, tak, Conny. Det sætter jeg da pris på, at du siger. Men apropos Dennis, så... Ja. Han vender sig mod Dennis. Dennis? Jeg skulle ikke have råbt af dig før. Det var forkert af mig. Jeg har faktisk ikke været en særlig god far i aften. Det har jeg faktisk ikke været i lang tid. Så jeg vil jo bare gerne have, at vi fik en rigtig god jul, som i gamle dage. Men jeg endte vist bare med at få det hele til at handle om, hvad jeg vil have. Det er jeg virkelig ked af. Dennis kigger langsomt op fra sin tegning. Så omfavner han Konrad. Kan vi så godt holde jul nu, selvom det ikke er, som det plejer? Det kan du tro, min skat. Det kan du tro. Pludselig går det op for Konrad, at han har glemt Ophelia, og han vender sig straks mod hende. Forresten, Ophelia. Sorry, at jeg rodede dig ind i alt det her. Det må have været temmelig akavet for dig.
Nej, jeg synes, det har været spændende. Elsa, Connie, hvad i verden er der sket op på det loft? Og hvor er julemandskostymet? I samme øjeblik banker det på døren. Alle de voksne kigger forvirret på hinanden, mens Dennis springer jublende op. Det er julemanden! Dennis løber mod døren og åbner den. Ind træder moster Oda i julemandskostymet. Julemanden! Hvad? Oda! Nej, det er julemanden. Kan I ikke se det? Er der nogle af de børn her, der skal have... I samme øjeblik glemmer hun, hvad hun skulle sige, og går i gang med at spise af konfekten. Dennis hopper op og ned af hende. Jeg sagde jo, han ville komme. Jeg sagde det jo. Skal vi så have gaver nu, julemand? Gaver? Det kan jeg ikke vi tale om. Før vi har danset rundt om juletræet. Okay, kom, vi skal danse rundt om juletræet. Ja, men vi har jo ikke engang spist endnu. Det kan vel ikke skade at prøve noget nyt. Nå ja, det er også rigtigt. Okay, jamen så synes jeg da, at julemanden skal synge for. Hvad? Nå? Ja, jamen så. Højt for træets grønne top. Det kan jeg ikke mene. Stille mand, spil lystigt op. Nu begynder dansen, når du strømmer garnet, kvæler du jo barnet. Slut. Jeg har lyttet til Teater Tørsvømnings Når du strammer garnet. Der er desværre ikke flere, når du strammer garnet for jer her i aften. Men hvis I godt kunne lide det, så gå ind og subscribe på Teater Tørsvømning ind på YouTube. Og følg vores sider på Instagram, Facebook, Twitter og LinkedIn. Vi har det hele. Vi har det hele. Og vi er og glæd jer inde. til vores næste forestilling, når du strammer garnet. Det er jul, det er cool. Her man hygger sig bedst. Det er jul, der er det ligesom en familiens fest. Med Glædelig jul.